De kommer bare by sådan hinanden. Det er shit. Så derovre bor jeg. Samsung. Samsung of Life. Og de og Life, nej, det er ikke den der crit der, mig. Kan det her? Nej, evade down, okay, men nej, jeg kan tør. Ja. Jeg kan huske, hvad han kan gøre. Kan han skæres? Han confuse også, okay. Der er der kun 42 HV på jer. Back in time. The confuse? Papa! Jeg ser, du skal stikke af, eller hvad du gør? Du skal ud! Og confuse igen? What? Hvad er det? Var det her? Brugte du en par? Jeg tror, du lavede en... Okay, boy, du skal stikke af. Du skal stikke af. Jeg ved ikke, måske dræber han der, eller hvad? Du er heldig måske. Måske dræber du ham. Det er så sygt, det der. Det er så sygt, mand. Altså, jeg confuser dig så meget, mand. Det er helt vildt, mand. Confuse så meget, at du ender bare med at... Og der er en by derovre, den tager